tæt på. Ja, ja. Men han er jo præst. Han er præst nok, når, ja, når han går til den. Bare de kan lide det, så er det jo... Ja, men... Alle pigerne er så glade for ham. Der er stor kærlighed til kærlighed. Okay. Alle kan lide ham. Ja. Pigerne er sådan en kæde i samtidig. Det er ikke meget, det er det. Den blev for snart.